har to dejlige drenge anbragt uden for hjemmet. Jeg vil prøve at vise, hvad jeg savner, og hvad jeg synes om min tilværelse. Den er tom. Skal jeg vise jer lidt. Her er deres værelse. Der er en masse legetøj. Se, storebror har været hjemme og leger Hot Wheel. Det skal lillebror også se. Og lillebror legede med fodbold sidste gang. Det skal vi nok også gøre igen. Han legede med store biler sidste gang. Der er lidt billeder. Lidt tegninger. Lidt af hvad storebror laver. Og lillebrors interesse. Der er lidt andet sand. Der er lidt... Det har vi ikke lige sat op endnu. Der er storebrors ko. Der er lidt pønt. Skal vi se ind i køkkenet. Lidt flere billeder. Det er jo fra dengang, de boede hjemme. Og lidt fra børnehaven. Lidt fra, da de boede hjemme. Og storebrors fugl. Og vist her fra Esbjerg. Gå i køkkenet. Der er Tobi. Han fodrer lillebror hver fredag. Det er han helt vild med. Storebror klager over, at den er for lille. Der er noget storebrors. Storebrors. Lillebrors. Men det er lillebror. Storebror. Og jo, der er ikke så meget opvask, for de bor ikke hjemme. Og der er legeplads, som de ikke når at bruge særlig meget. Og lillebror og storebrors inspiration til grønt. Det er meget spændt. Og jeg skal altid læse, hvad der står på den. Jeg plejede storebror at kravle ind, når han ikke kunne sove. Det savner jeg. Lillebror plejede også at komme ind. Det er også lidt trist. De kommer ikke mere. Lidt uden deres legetøj. En af mors ting. Klæde ud, tøj. Det er virkelig noget endnu. Den store er for gammel, den lille er for ung. Og jeg har lavet noget, jeg har købt. Noget, der er gammelt. Og jeg ved ikke, om man kender ham. Tøj. Så er der stuen. Den plejer de at lege med. Begge to. Og køleskab med ostenheteren, dem kigger de altid på. Den er storebror lidt vild med. Og lillebror vild med dem her, selvom det er delt ud. Og legehjørne. Det ser ikke ud af meget, men det bliver brugt. Det gjorde det i hvert fald dengang. Ej, det går ved, at de er for små eller for store til det nu. Sæbebobler, det bliver brugt. Hopbolde. Glaskugler. Bane til glaskugler. Det er flittigt brugt. Der er lidt figurer. Og Draco Hits. Kongespil. En gammel lillebrors. Storebror har været vild med den. Den har vi nu. Og har vi dukkeskab. Dukkehusskab. Det skal også til, selvom det er drenge. Lidt puslespil. Lidt skrammel. En masse bolde, balloner. Det skal altid til. Så gider de sig ikke. Lidt mere skrammel. Pistoler. Det og figurer. Det var storebror meget vild med. Det kommer nok igen. Lidt flere. Med rigtige figurer. Modeller. Modeller. Ja, sådan nogle modeller. Lidt til kreativiteten. På et tidspunkt.
Farver bliver brugt nogle gange. Stempler, det er vist nogle storbrors. Og er det ellers lidt bøger. Lidt af drengenes. Og mors projekt. Det går faktisk fint. Og de følger pænt med. Lillebror vil gerne vande. Vi har prøvet at drukke en plant. Noget storbrors. Ja, her ser vi Top Gear, Mythbusters, Squarepeep, og Brainiac, Troldspejl, Store Nørd, Lille Nørd, hvad er det ellers? How do you do it? Hvordan bliver det lavet på Discovery? Det gør vi ikke så meget mere, det får vi ikke tid til. Så er vi inde i soveværelset igen, der er lillebrors, der storebror fik en ny cykel. Der er noget brev. Der er lidt... det har vi ikke lige fået ryddet op endnu, men der er dog lidt af vores forskelligt. Og så er der kedeligt, tomt. Ingen børn, ingen rod. Nøj, hvor kan man savne rod? Og ja, de er her slet ikke, det er kedeligt. Jeg håber, der er flere, der tør at vise deres verden om, hvordan deres verden ser ud uden deres børn hjemme. Jeg har i hvert fald prøvet. Nu håber jeg, der kommer flere.